Vi har så haft en dykkerstig om, hvad det er, han påvirker sig, når han dykker. Og han påvirker sig tyngdekraften og trykket, densiteten, kraft og opdrift. Og densiteten, det har definitionen P er lige med M divideret med V, hvor M det er massen og V det er volumen. Og densitet det har enheden kilogram over kubikmeter, og det har symbolet P. Og så er der tryk i stillestående væsker, som er P er lige med rho 0 plus rho gange G gange H. Og tryk det er defineret som P er lige med F divideret med A. Og det har symbolet P, og det har enheden Pascal, som med en SI-enhed, der er det N over meter i anden. Og tryk det til måle som barometer med enheden MMHg. Og kraft, det har enheden N, og det har symbolet F. Og det kan fx, altså en kraft kan fx være tyngdekraften, som er defineret ved F er lige med M gange G, hvor at G det er tyngdeaccelerationen, som afhænger af hvorhen man er på jorden. Og det har størrelsen G er lige med 9,82 meter over sekunder i anden. Og så påvirker sig også opdrift, og det er givet ved F op er lige med rho V lille v, og så V lille v gange G. Og på et legeme, der er det det samme som tyngdekraften på det fortrængte altså væskemængde.